Rectus femoris kontrakturtest. Testen den er en test for at teste, om du har et opspændt rectus femoris. Det er meget vigtigt, at udgangspositionen for patienten er langt ude over briksen, og det vil vi kunne se senere hvorfor. Det man beder om, det er, at man beder patienten om at tage det ben, hvor man ikke har mistanke om, at der er en opspændt rectus femoris og føre op mod brystet. Så jeg beder om at tage det højre ben og føre op mod brystet. Herefter beder jeg om patienten om at lægge sig ned. Ved en positiv test, så vil man kunne se, at benet, hvor du har mistanke om opspændthed, vil følge med. Eventuelt så kan man også palpere benet, for at man kan føle en opspændthed, fordi man kan få et falsk positiv ved en stram ledkapsel. Hvis testen er positiv, som f.eks. hvis benet sidder her, så vil man kunne prøve at se, om det vil være muligt at presse benet ind. Hvis det ikke vil være muligt, så vil det være yderligere en indikator for, at testen er positiv. Tak for det.